Jeg hedder Anne Risum. Jeg er opvokset i Brande i Midtjylland. Men flyttede til Tyskland, til Hamburg, da jeg var 17-18 år. Var hjemme igen et par år, og så flyttede jeg derned igen. Og en dag så kommer jeg forbi en udstilling, og der er gratis entré. Og så går jeg ind, og så er det en udstilling med en tysk grafiker, der hedder Horst Jansen. Og han er nu levende på det tidspunkt, og udstiller 2.000 værker i noget, der hedder Deichtorhallen. Og jeg er fuldstændig blæst væk, og jeg kan ikke vende tilbage til mit liv, som jeg havde kendt det før. Jeg er uddannet salgsassistent i stålindustrien. Ja. Okay. Så er vi til at ja. Jeg siger mit arbejde op sådan inden for kort tid efter at have set den der udstilling. Og kører rundt og deltager i alle de demoer, jeg kan deltage i. Alt, hvor man kan være imod et eller andet, så er jeg bare med. Og så kommer jeg forbi en skole, der hedder Freie Kunstschule, og tænkte, det er lige mig. Den er fri. Og det viser sig, at de lærere, der er på skolen, og forstanderne, de har været elever af Josef Beuys. Og det betyder stort set, at Josef Beuys' teori om at lave kunstner, det er, at man kan ikke lave en kunstner, man kan ikke uddanne sig, man kan ikke lære at blive kunstner. Så det er ligesom deres udgangspunkt i undervisning, der de kan ikke lære os noget. og de er helt ekstreme. Altså, så jeg spørger en dag en lærer, om ikke vi skal lære at male. Så jeg kan ikke lære dig at male. Men hvis jeg gerne vil male, jamen, så... Hvad kan jeg så male på? Eller så, jamen, du kan bare male på væggene, siger han. Okay, og så hele mit univers, det eksploderer der. Og det eneste fag, hvor der faktisk møder en lærer op og har forberedt sig, det er i alkymi, hvor hun har taget nogle sten med og fortæller om alkymisme. Men ellers så er det stort set fuldstændig autonomt. Man eksperimenterer sig frem. Jeg var der faktisk kun i 3 måneder, fordi jeg fandt ret hurtigt ud af, at jeg var gravid med min ældste datter. Og vidste ret hurtigt, at jeg skulle ikke have det barn sammen med min kæreste på det tidspunkt. Men i de 3 måneder, jeg var på skolen, fik jeg alligevel lagt basis til ret meget af det, jeg har holdt fast i siden. Det var faktisk noget af det første, jeg lavede på skolen der. Og den viser en pige, der falder i frit fald. Der er et lille bitte sikkerhedsnet dernede, og så sidder der en... Så der er en manege. Så i virkeligheden er det en cirkusmanege. Og jeg vidste ikke på det tidspunkt, at jeg skulle blive gift med en cirkusartist. Altså det, de kunne, det var, når man så havde lavet noget, så var de virkelig gode til at gå ind og tale om det, og få en selv til at tale om, hvad er det egentlig, du har lavet, og gå ind og ikke analysere, men sådan finde en kerne i, hvor kom det der fra, eller spørge ind til, hvor kom det fra. På originalen sidder han med en saks i hænderne, og jeg tænkte, jeg vil ikke kopiere originalen. Og så flyttede jeg saksene på tapet. Jeg har arbejdet en del med noget tapet også. Så jeg tænkte, det skulle stadigvæk også ligne noget af mit, så jeg tænkte, jeg laver det til et tapetmønster. Risumisme. Ja, det er jo fotorealisme, og jeg kan godt lave det fotorealistisk. Men og har været der med nogle billeder, hvor det bliver sådan næsten helt fotorealistisk. Men jeg har valgt ligesom at træde lidt længere tilbage, om det... Ja, det kan godt være, at nogen bare siger det, fordi det er dovent, at jeg ikke gider at lægge de sidste måneds arbejde i billedet. Men jeg synes, at jeg kan godt lide, den umiddelbarheden stadigvæk er der. Jeg synes, et billede kan blive så... korrekt, at det knækker og bliver kedeligt og dør. Det kommer om en 3-4 lag eller sådan noget, så begynder der at komme noget højlys på, som så altså jeg kommer selvfølgelig til at gengive fotoet på ret meget, men jeg håber at skabe et værk alligevel. Når vi fandt ud af, at det er fra en slåskamp, og han har fået flænget sit iris, eller fået en flænge i iris, så lukkemusklen, som han er. I virkeligheden havde han 2 blå øjne.
Men det er faktisk iris, der er så udvidet, og det skygger for farven i øjet. Det er også det, der sker et eller andet besjæling, når man sidder meget tæt på et billede i rigtig mange timer. Så der opstår en eller anden, altså, jeg ved det ikke, en kanalisering af en historie, altså, som jeg føler nogle gange, jeg kan tappe ind på, at jeg kan ligesom kommunikere med vedkommende. Jeg kan mærke, når jeg ikke kan mærke et billede, og så ved jeg, at det skal jeg ikke arbejde med. Og det er jo ligesom også bare en erkendelse af, at jeg kommer til at sidde og kigge på det og arbejde med det i rigtig mange timer. Og hvis det ikke siger mig noget, altså, så er det jo ligesom at sidde og tale med et menneske, som ikke siger en noget. Og så bliver det bare kedeligt, og så bliver det heller ikke godt. Altså. Jamen, jeg er meget fascineret af hænder, og hænder er ligesom, jeg kan godt lide mennesker, som går foran med deres hænder, eller som er det håndværket, det ligger i hænderne. Jeg synes, man kan se. Jeg synes ikke selv, jeg har nogle flotte hænder. Måske er det derfor, at jeg har nogle små landmandshænder, eller sådan nogle firkantede nogle, ligesom min mor. Ja, de kunne egentlig godt være besjælede, altså på, beslægtede. Hvad er det der? Jamen, det er en identitetssøgen i dem begge to, helt sikkert. Altså, de ikke går på kompromis. Uanset hvad de måtte møde, så holder de fast i det, som de føler, de skal gøre. Ja, ham kender jeg, han hedder Thomas, eller det hed han, da jeg kendte ham, men nu hedder han Valer, som er hans nye navn, fordi han har skiftet køn. Men han har ikke skiftet køn som kønsoperation, og han har i virkeligheden også beholdt sit fuldskæg. Og den søgen der, tænker jeg også, at Bowie har været igennem. Jeg har hovedvægt på at være inspireret af mennesker, der vælger at gå en anden vej. Og det er jo også det, jeg selv er skabt af, kan man sige. At jeg også trodser det, jeg skulle have været. Ikke? Eller, ja. Altså, jeg får tit skyld for, eller der er mange, der siger, hold da op, hvor er du, du spænder vidt. Og det er ikke nødvendigvis en kompliment, fordi folk de vil gerne have, eller der er mange, der gerne vil have, og gallerier vil meget gerne have, at man ligesom laver en ting, og så bliver man ved med at lave det, som man er genkendelig i det. Men nogle gange, så får jeg sådan nogle eksplosioner, som kan være reaktioner på, for eksempel, jeg havde en udstilling i Norge, hvor jeg havde sat sig rigtig mange penge, rigtig mange kræfter. Nå, de solgte ikke noget, og jeg kom hjem, og jeg var rasende. Og så knaldede jeg bare ud og lavede de her, og det var fedt. Altså, det var ikke, der havde ikke nogen regler for, at det skulle se ordentligt ud, eller noget, skulle bare, og det var fire gange, og derudaf. Altså, jeg møder jo ind her hver dag, så skal jeg jo have noget lavet, når jeg er her hver dag. Jeg kan godt have en deadline, hvor der er noget, jeg skal have lavet færdigt, men hvis jeg ikke lige har det, så tillader jeg mig også at lege med mediet. Da jeg boede i Silkeborg og havde boet kollektiv, der kunne jeg højst koncentrere mig et par timer ad gangen i mit værksted. Så skulle jeg ud og køre, eller ud og besøge nogen, eller lige. Men da vi så flyttede ud i skoven, så fandt jeg ud af, at det havde jeg i virkeligheden altid haft brug for, at være mig selv. Jeg bor i skoven og elsker den ro, der er. Og har opdaget, at jeg har mindre og mindre brug for at blive bekræftet af andre mennesker. Og opdagede lige pludselig, at jeg kunne sidde og male i 6-7 timer og glemme at spise og ikke opdage, hvad klokken var, før børnene kom hjem fra skole. Og sådan klokken 3. Og det havde jeg ikke oplevet før. Og den har ro har heldigvis kunne tage med herind i det her værksted. Altså, jeg tænker hele tiden, at mit næste billede er det bedste billede. Ja. Det er sådan min arbejds. Ja. Selvom jeg synes, jeg lige har lavet et rigtig godt billede, så ved jeg, at det er der ikke endnu. At jeg vil gerne være bedre. Shit, mand, hvis man lige pludselig fik en livstruende sygdom, så ville jeg ikke kunne, så ville jeg slet ikke føle, at jeg havde malet nok. At det ville være en af de ting, jeg ville tænke. Det var, at jeg har slet ikke malet alle de billeder, jeg gerne vil male. At jo flere billeder jeg maler, jo mere kan jeg mærke, hvor meget mere der er i posen.